Så det vi har gjort, vi har skabt en afslutningssymfoni til jer. Intet mindre. Og symfonien går simpelthen ud på, at vi har gjort vores ypperste for at stimulere så mange af jeres sanser som muligt. Så her afslutningsvis, så får I fornøjelsen af at få stimuleret følesansen, synssansen, høresansen og smagsløgene. Symfonien er bygget op på den måde, at vi lige om lidt alle sammen starter med at lave en collage. Når vi alle sammen har lavet collagen og snakker om collagen, så går vi op og hører et fantastisk lydlandskab. Hjertelig tusind tak for en dejlig dag. Tusind tak for en fantastisk dag. Og jeg har fået en rejse. Jeg kommer hjem som en stærkere kvinde. Mødt utrolig mange imødekommende mennesker. Og så har jeg fået et kram, og det var dejligt.